Og vi har et arrangement i High Vibration Center på Møen, som kan få nogen til at blive lidt nysgerrige. Titlen er nemlig, hvem reinkarnerer, og hvem gør ikke? Og se, det kan godt være en lille smule misvisende, for der er selvfølgelig nogen, der tror, jamen er det ikke alle, der reinkarnerer? Jo, det er det selvfølgelig. Det kan man ikke komme udenom. Det, der ligger i selve titlen, det er, hvem af dine personligheder inkarnerer og reinkarnerer? For se, vi er mere end bare det, vi ser i spejlet. Og denne aften skal vi lære lidt om, hvad det egentlig er for nogle funktioner, der gør, at vi reinkarnerer, og hvad der ikke reinkarnerer. For der er dele af os, som går i glemmebogen, som forsvinder, som vi ikke har brug for mere. Og de kommer aldrig til at komme til syne igen, umiddelbart. Og så er der dele af os, som går videre og reinkarnerer. Og det er det, der menes med denne titel. Hvem reinkarnerer, og hvem gør ikke? Så for det første skal vi kigge lidt på, hvordan er vi mennesker opdelt. Og vi har selvfølgelig forskellige opdelinger af bevidstheden. Vi er alle sammen i virkeligheden fire forskellige mennesker. Vi er dagsbevidstheden, den du bruger i øjeblikket. Så har vi underbevidstheden, som indeholder alle informationer fra din fødsel og frem til nu. Så har vi noget, der hedder det ubevidste. Og det indeholder alle informationer fra tidligere liv. Og så har du dit højere selvs bevidsthed, som er ansvarlig for alt, hvad der foregår på alle planer til alle tider. Og det er så den største af dem. Disse fire bevidstheder er ikke altid enige. Og derfor kan der nogle gange være lidt konflikter imellem, hvem af dem, der skal have ret, og hvem skal ikke have ret. Og oftest er det underbevidstheden, som løber af med sejren, for underbevidstheden påvirker de andre bevidstheder meget kraftigt. Så det, der ligger i underbevidstheden, er med til at styre din dagsbevidsthed og det, du tænker. Det farver ganske enkelt din dagsbevidsthed. Således at når du møder en begivenhed med dagsbevidstheden, så vil din opfattelse af begivenhed være lidt farvet af, hvad der ligger i underbevidstheden af erfaringer fra tidligere tid. Hvad du oplevede i din barndom og din ungdom tidligere. Ting, som har farvet din opfattelse af visse mennesker, visse synspunkter, visse idéer. Og det påvirker selvfølgelig dagsbevidstheden. Så underbevidstheden er en kraftig bevidsthed. Så vi skal finde ud af, hvem er det egentlig, der inkarnerer. Og du er også opdelt på en anden måde, nemlig det, vi kalder dit jeg, som er den personlighed, du er. Men så har vi også noget, der hedder sjælen, som ikke er personlighed, men som er din sjæl. Og over det har vi så igen det, der hedder dit guddommelige jeg, eller dit højere selv. Og højere oppe har vi så det guddommelige. Og her er det, der begynder at komme en udskilning. Dit jeg, dit ego, kommer ikke til at inkarnere. Det gør din sjæl derimod. Derfor er det vigtigt, at du allerede nu begynder at forstå, hvem er du som sjæl. Og grunden til, at det er vigtigt, er, at vi er alt for farvet af de roller, vi spiller. Mennesker spiller roller hele tiden. Det kan være, fordi de nu er farmor, eller onkel, eller far, eller datter, eller søn, mor, et eller andet. Og så spiller de den rolle. Vi spiller roller hele tiden. Vi spiller roller, når vi er på arbejde, så er vi kollega, eller chef, eller ansat. Vi spiller roller, når vi er i foreningen, så er vi medlem, har indflydelse, måske med bestyrelsen. Vi spiller roller derhjemme, når vi er sammen med børnene. Vi spiller nogle andre roller, når vi er sammen med vores forældre. Og det er alle disse roller, der skjuler, hvem vi er. Vi er så travlt optaget af at spille disse roller, at vi glemmer, hvem vi i virkeligheden er. Sjælen. Det evige. Den, som altid inkarnerer. Igen og igen og igen. Og grunden til, at det er så vigtigt at påpege det, det er, at det er meget vanskeligt for en sjæl at komme videre, uden at være farvet, hvis den slæver alt for mange roller med sig. Hvis den derimod kan frigøre sig fra disse roller, og mere finde ind til at være sig selv, sin sjæl, så vil den kunne komme videre meget hurtigt, og vil komme bedre ind i den nye inkarnation med en ren tavle, og ikke have en hel rygsæk fyldt med en masse ting. Så for at reinkarnationstanken skal blive så effektiv, så spændende som muligt, så skal vi lære at se os selv som det, vi er. En sjæl. Og ikke som det, andre tror, vi er,
eller vi selv tror, vi er. Du skal ikke tro på, at du er det, du ser i spejlet. Det, du ser i spejlet, det er bare den opgave, du har valgt i det her liv. Har du kigget dig i spejlet for 100 år siden, så har du set noget ganske andet. Har du kigget dig i spejlet for mange tusind år siden, så har du set noget, der var helt anderledes. Men du vil altid være den samme sjæl. Jeg siger det, så fordi du kan ikke se dig selv i spejlet i virkeligheden. Fordi så vil du kunne se din sjæl i spejlet, og det er der vist ikke ret mange, der er i stand til. Men det er det, du skal lede efter og finde ud af, hvad er jeg? Hvem er jeg som sjæl? Hvad er mine idéer? Og det kan du bedst ved at lære at forstå, hvordan dine medmennesker, din familie osv. skal betragtes på en helt ny måde. For det, kan du det, så finder du dig selv. Kan du betragte dine venner og din familie uden at se deres roller? Kan du betragte dig selv uden at se dine egne roller? Så vil det blive tydeligere og tydeligere, at du kan se, hvem du er. Og derved får du en styrke til at reinkarnere med en helt ren tavle og med nye energier. Så det er det, den aften kommer til at handle om. Så der kan du glæde dig til at få et helt nyt billede af, hvad reinkarnation i virkeligheden er.